Nå, så hvor kører vi hen i morgen? Hvor kører vi hen i morgen? Sådan reelt, hvor kører vi hen i morgen? Vi har ikke... Du har blanket ikke før om 4 uger, så du det? Nå, I står inde i trade room. Fuck, jeg er blind. Jeg er også traded nu. Og der er skibby, ja, der er det. Ja. Sådan der, tak. Okay, kom ind i B. Du får lige et helt fuldt inventory nu. Og det kan du bare aflevere op i manden med det samme. Du skal lige, de her iron blocks, dem skal du lige crafte om til ingots, altså rene ingots. Ja. Pas på med at have gearet på, hvis man... Dem skal du indløse over i gården. Jeg kan lige hjælpe dig med at komme derover lige om lidt, så du ikke dør med det hele. Og jeg har... Men som jeg sagde, der er lige præcis... der er lige sket den der ghost glitch der. Nå. Der er lige præcis ikke nok hay bales, så du får lige resten i poletter, i stedet for som sin tid. Ja. Der er et boost hele vejen over på den anden side. Er du klar? Sådan der. Sådan der, det klarer vi fint. Så hvorhen? Så sætter du et på gang. Lige låne dirigeret hurtigt, hvis du bare lige tager det på. Så er et helt inventory på det her. Jeg ved faktisk ikke, om det er nok. Men hvis det er, så kan du bare lige... Ja, hvis det er, så kan du bare lige spille dem, og så hvis det ikke er nok, så skriver du bare, at jeg har masser af flere. Sådan. Det er let. Jeg kunne slippe for at... Ja, sådan der. Jeg er droppet. Let's go!